burst. Ja. Ja, det er ikke. Nej, jeg er seriøst, jeg dør tit efter de samme der. Jeg kan bare ikke finde ud af Deagle. Jeg køber den her gang. Jeg tror den er god, men... Hvorfor køber du den sådan der? Har vi nogen god idé? Hvad er der en her? Ja, men bare. Hey! Nej, you can do it. Også nærmest det. Bare kom over, Flynn. Jeg kommer nok der, så. Han er nede der. Han er nede. Jeg gør. Han er der, når du kommer. Sådan! Ace! Du dræbte hele holdet lige det selv. Men det er ikke et slag. Jeg går A alene, om what? Nej, jeg kommer også af i min, men jeg tager den altid over B, fordi der sidder altid nogle snipersnet, så jeg gider ikke net. Jeg tror, jeg ramte en. Jo, jeg ramte en. Der er en i midt, men jeg kan ikke ramme ham, fordi jeg har en shotgun, han sidder oppe i den anden ende. Men det gør jeg ikke, eller jeg går, så jeg kan se det midt. Jeg ramte en. Ramte en. Der kommer en for connector. Connector. Wow. Nej, jeg ramte ham ikke. Jeg har ramt ham en gang. En Palace. Jeg ramte ham en gang. Nej, ja. Han kommer virkelig godt klar. Du har et skud. Nej, for helvede! Træk tiden. Det er faktisk... Oh my god.